Nisserne troede nu, at det ville blive en god jul alligevel. Men julekvinden havde skumle planer, og uvejret ville nok snart have over juleværkstedet igen. Men hverdagen var begyndt, og alle nisserne var nu travlt beskæftiget med at lave julegaver. Der kommer en sko i hovedet af mig. Kom sgu da en pik. En sko i hovedet af dig. Hey, hør! Hvad er det? Kom her. Sætter vi ham på gaden? Vi sætter julemanden på gaden, og så har vi det hele for os selv. Vi har det hele for os selv. Det bliver... Hvad nu? Fuck, hun er set. Løb! Tilbage! Hun kommer! Hvad er det? Hvad? Nej! Kom! Løb mig, helvede! Du slipper aldrig godt på det her. Vel, venner? Det ser altså lige ud til, at hun gør det alligevel. Nej! Kom, Karen! Du taber! En ting er sikkert. I kan ikke gå og sladre. Nej, det kan I ikke. Der er ikke mere! Hey, mor! Shit! Nej! Jeg kommer nu! Hvad nu? Hvad sker der? Fuck!